De danske jøder befinder sig stadig i Sverige den 4. maj om aftenen, da budskabet om Danmarks befrielse kommer. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Og vi hørte jo i radioen, at de havde kapituleret i Danmark. Og der blev jo en jubel af os danskere. Og vi fik lagkager sendt op fra konditoren med gratulationer om Danmarks befrielse, og vi fik chokolade, og vi fik blomster, og jamen, der var en festival uden lige. Men der var fest i hele byen, men vi måtte jo ikke komme ud. Jeg kan huske, at jeg mødte forvalterens søn. Han skulle ud og danse ud til fest, og jeg var jo helt syg for at komme med. Men jeg måtte jo ikke, jeg havde jo difteri, så jeg måtte jo pænt blive hjemme. Det var lidt ondt, kan jeg huske, jeg følte. Difteri, det er noget med smitsom sygdom i halsen. Meget smitsom, man kan dø af det. Vi sad ude i skoven i nogle barakker, og jeg husker den 5. maj, der gik folk simpelthen amok af glæde. Befrielsesdagen. Så de tog inventaret og kastede det ud af vinduet, uden at åbne dem. Så man kan forestille, hvordan barakken så ud bagefter. Og jeg må ærligt indrømme, at vi var altså også nogle drenge bagefter, der tog ind til byen og gik i biografen. Vi havde jo fået lommepenge. Og da vi gik ud derindefra, så har jeg aldrig set så mange betjente, der stod og ventede på os udenfor og førte os tilbage igen. Dagen efter gik jeg op til professoren. Så sagde jeg, jeg vil gerne sige til professoren, jeg vil gerne sendes hjem til Danmark, for jeg vil gerne hjem og hjælpe og være Lotte. Så sagde jeg, men lille barn, sagde han, det husker jeg helt tydeligt. Du er jo syg. Nej, sagde jeg, fejler ikke noget. Så sagde han, det må vi se, om vi kan få ordnet. Så gik der kun et par dage, 2-3 dage, hvor vi gik ned i parken. Alle os danskere hyggede os. Så kommer der et par sygeplejersker, 2 sygeplejersker, og siger til mig, at du kan komme hjem med en sygetransport, der kommer op fra Nordsverige. Jeg blev så glad, jeg skal hjem til Danmark. De her 2 sygeplejersker, de kommer så og spørger, hvad jeg ønsker mig af tøj. For der var en organisation i Sverige, som hjalp flygtninge med penge og tøj. Så sagde jeg, jeg vil gerne have en gul frakke. Ja, så, sagde de, men de skrev en gul frakke. Kappa. En gul kappa. Og så ville jeg gerne have en rød, en rød morgenkåbe. Der må gerne være silke på. Ja, så. Og så ville jeg gerne have ditten og datten, jeg husker ikke mere, men de der par ting husker jeg. Så dagen efter blev jeg kørt ned til toget. Jeg havde ikke fået noget tøj. Så tænkte jeg, det er også lige meget. Jeg får nok noget hen ad vejen. Jeg var bare blevet optimistisk lige pludselig, for nu er det jo lykkedes alt sammen. Og jeg åbner så vinduet og står og kigger lidt ud. Så lige pludselig er der en, der kommer og råber, Rakelkakan! Rakelkakan! Gud, det er jo dig, Rakelkakan. Ja, sagde jeg her. Så smed han en stor kasse ind. Nej, tænkte jeg, hvad sker her? Så gik der ikke 2 minutter, så kom der en til at råbe, Rakelkakan. Så kom der sgu et bud til med sådan en kasse. Ja, det er jo fantastisk. Så sad der en dansk mand. Så siger han lige pludselig til mig på jiddisch, sig mig, hvor skal du hen, mit barn? Hvor skal du bo? Gud, sagde det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Nej. Hvor dine forældre, så de der i Sverige? Hvor dine søskende, de er i Sverige? Hvad har du lavet? Jeg har bedt om at komme hjem, så jeg vil hjem til Danmark.
Jeg var så 16 år. Hvad gør du så? Jamen, så tager du sporvognen ud til fru Jensen. Hun har fået nøglerne til vores lejlighed. Det må da være relevant at tage derud. Jeg når ikke så langt i mit tankespind, for så er vi fremme i Frihavnen. Jeg hankede op i mine kasser. Jamen, det lyder helt vanvittigt, men det gjorde jeg altså, det er sandheden. Og så gik jeg op i en sporvogn og betalte med de her svenske penge, og alle mennesker stirrede jo på mig, for efterhånden havde jeg fået den her gule frakke på. Det var jo knaldgul og flot, og der var ikke nogen, der havde sådan noget tøj. De kiggede jo på mig alle sammen. Og så stod jeg af, og så kom jeg op og ringede på døren, og der var ingen, der lukkede op, så bankede jeg på. Så gik jeg ind. Så lå en af drengene på gulvet ude i køkkenet. Så sagde jeg, hvorfor bliver du sådan så underlig? Du er helt hvid i ansigtet, han var helt hvid. Så sagde jeg, jeg troede, at du var død. Nå, sagde jeg, men så snakkede vi lidt. Så kom jeg ind i stuen, så kunne jeg jo se nogle af vores ting lå der. Så kom hun så hjem, hans mor, hen ad vejen. Så viste det sig, at gik det op for mig, at de havde formøblet det hele, og lejligheden var væk, så jeg havde ingen lejlighed at gå hen til. Da vi kom tilbage til København, der var vores lejlighed, som den havde været, da vi forlod den. Der var ikke flyttet sølvtøj, der var ikke flyttet en stol, alt var på plads. Dukkerne var i deres dukkesenge. Dukkehuset stod, som jeg havde forladt det. Efter befrielsen kan de tidligere fanger vende tilbage fra Sverige til Danmark. Nogle flytter med det samme ind i deres hjem, som enten venner og bekendte eller socialtjenesten ved Københavns Kommune har passet på. Men mange kommer hjem til boliger, som er overtaget og beboet af andre, og deres ejendele stjålet eller solgt.